Hej, det er Mark fra Paddlerec. Jeg står her med Osaka Vision Control. Vision Control er et cirkelformet paddlebat, hvor sweetspottet ligger i midten. Her har man lavet rammen af carbon og overfladen af glasfiber. Når man laver overfladen af glasfiberen, så bliver den en lille smule blødere, og det er med til at give noget mere tilgivelse. Det her bat her, det er derfor lidt nemmere at spille med og henvender sig til den lidt øde paddelspiller. Her får du altså bat med masser af kontrol. Du får også en helt ru overflade. Den her ru overflade, den er med til at tage lidt mere greb i bolden, og derved have lidt flere muligheder for at lave noget skrue i bolden. Så er du en lettet paddelspiller, der er på udkig efter et bat med masser af kontrol, som stadigvæk er nemt at spille med, jamen så er det her bat helt sikkert noget for dig. Du kan finde det inde på paddlerec.dk eller komme forbi vores butik. Vi ses.